Jeg er ude på en lille køretur, og i dag der skal vi se, om vi kan lege med lidt nyt legetøj, som jeg har købt mig. Så lad os se, om vi kan lave noget spændende. Det har været en ting, som jeg har kigget på i et godt stykke tid. 4-5 måneder eller sådan noget. Lad os se, om vi kan komme ud og køre nogle fede steder og lege lidt med det her legetøj.